Jeg hedder Thomas, og jeg er med af Carsten V. Olsen, Kran og Spærtransport. Vi laver alt lige fra krantransport til at flytte maskiner og pallevarer og container, ja, til længerevarende kranmontage på flere uger, hvor vi holder på den samme plads og monterer byggeelementer. Altså modtagelsen til chaufførerne i starten var, at de var skeptiske, og det har vi aldrig gjort, og vi plejer bare at bruge papir, og det er nemmere, men i dag kan man godt mærke på dem, at det er egentlig dejligt, at de bare kan sende derinde, og er de ude på en opgave, hvor vi skal bruge fragtbrev. Nu skal de ikke sidde og sende sms'er med et fragtbrev, de tager et billede med appen med det samme og lægger den ind. Jeg bruger Custom Office i min hverdag i, at når jeg starter ud herfra, går vi over på effektiv tid, som egentlig er til- og frakørsel. Kører ud til kunden, slår den over på krantid, og så kan vi jo så justere derefter. Jeg kan sagtens mærke, at Custom Office har ændret min hverdag i det, at vi slipper for en masse papirarbejde og kuglepindskrivning. Nu kan vi bare åbne vores app med Custom Office, taste de forskellige ting ind. Jeg vil hellere, at vi bruger Custom Office i firmaet, som skal tilbage til at skrive papir og have sedler liggende. Og her det fungerer bare. En af grunden til at valgte Custom Office var helt sikkert, at de kunne integrere med Økonomics, som vi bruger som vores regnskabsprogram. Og det er rigtig nemt at lave særskilte opgaver. Selvom du har 5 opgaver for den samme kunde på en dag, der skal på 5 forskellige fakturer, så giver du dem bare et særskilt navn eller kundens særskilte nummer. Og så får du dem simpelthen bare, når du har overført opgaven fra Custom over til Economics, så ligger de med de timer på den enkelte opgave. Og det er super nemt og giver en meget, meget hurtigere udfakturering. Jeg kan helt sikkert anbefale andre at bruge Custom Office. Det har vi allerede gjort, og hvis folk spørger ind til, hvad det er, vi bruger, så kan vi også kun sige, at det er det helt rigtige, vi valgte. Vi har efterfølgende haft flere, der har kontaktet os med andre løsninger, men vi kan simpelthen ikke finde noget, der er så brugervenligt og så nemt, og vi synes, det bare fungerer, som Custom Office har gjort.